Welcome. Men ellers er deltager der som kender sig. Ja. Nej, det er ikke. Hvor kalder den sig til? Som ikke deltager. Hvor kalder den sig til? Hvis jeg tegner en firkant her. Det her, det, du ved, det er en firkant, og inden det her, det er en monster der er i. Og det skal bare gå i den, der gør et eller andet længere. Prøv at se, hvad der er forklaret.